med endnu et hjørnespark til FC København. Nelson. Og hvad så der? Side, for den bliver ikke rørt af en, altså, der er en Nelson-skud her. Altså Wilczek, hvis han rører den med hovedet. Ja, jeg ved ikke, Gør. Nej, det ser ikke sådan ud. Det ligner Moulman Bushma, den som lige... Og målet er anerkendt. Torpedospillerne er ikke tilfreds med, at det bliver det. Jeg tror, de vil have. Har det godt lavet billede her. Victor Christiansen chipper den ind. Mulighed her. Dix. Som vi følger op på det, han slap med AGF at være målfart. Kvalifikationen. Og her scorer sit første Superliga-mål for FC København. Darami yanına yaklaştı. Pep Biel ortaya çeviriyor. Kafa, mükemmel bir müdahale. Ama sonrası burada da golünü atıyor. Ne geçiyor? Ön eleme turu rövanş mücadelesinde de 2 gol atmıştı Kevin Dix. Tam çizgi üzerinden çıkarttık ama Kevin Dix golün mutluluğunu dakika Kevin Dix. Selv der løbet dybt. Stage også. Kuchulava og så Dix! Her fik han scoret sit andet mål i Superligaen for FC København. Der er øvet over i det bagerste område. Henten på tværs. Og så... Helt kan ikke helt nå derind. 5 københavner i feltet. En af dem er Dix! Kevin Dix! Mod Fiorentina, der kan det være Schmeichel. Se det her hjørnespark, og den kommer Dix! Største selvfølgelig hælder han ind i sit offensive løb ind i feltet. Må jeg sige, det her det er flot hættet ind. God bold fra Christiansen. Og det er jo noget, han kan, Kevin Dix. Og det er super af Kevin Dix at score der. Løssel på linjen. Hollænderen til bolden. Og Dix er iskold, men skynder sig også op på midten med kuglen. Et point på heden. Runder fansene og jubler i Superligaen. Og Brøndby, der sætter guldtempoet. På Midtjylland her er det Magnus Madsen med et indlæg over mod bagrummet. Det er en kæmpe mål her, Kevin Dix. Ja, vi har en kamp, Carsten. Jeg skal ikke også slå fast. Så lidt skal der til. Fjollet frispark nede i Henrik Andersen. Prøv lige at se den der. Godt spil på tværen. Ja, Magen af Oskarsson. Det er altså ikke en nem detalje. Og på tværs nede foran FCK's egne fans der, så er det intet problem for Patrick Pence. 3-1 til FC København søger at fejre foran sydsiden. Det er måske heller ikke det. Det østrigske landsholdskeeper Kevin bare ud af døjer og trisser for hans bag den østrigske. Og vi fik en scoring med højre benet. Kom så. Kevin Dix scorer! Chance for O'Hara, som også fik sig et god kortordning. 14 minutter igen. Så fik vi langt længe en scoring. Mange gange siger man jo, at det er noget, man skal se på månen. Det kunne jeg ikke helt. Men altså... Der er straffespark til FC København. Og en potentiel Kilmarnock her i parken, og det gør han så igen. Her ser vi noget af grunden til, at Como i Italien, der har også været Bundesliga Kevin Dix i denne sæson. Blandt andre, eller fra, Pence går den rigtige vej, men det er rigtig fint. Og Kevin Dix springer. Kevin Dix, der er virkelig godt skydende fra 11 meter pletten i den her sæson, og også scoret i konference. Olofsson og gæsterne FC København foran 1-0.
et køligt, roligt. Til at de ude i varebilen kan kigge igennem, om der er... Han har sparket dem alle sammen ind. Nummer 5 sidder der også. FC København slår tilbage. Vi ser vel igen usvigeligt sikkert sparket ind af Dix. Så kan jeg huske meget forkert, så er det ofte, at han sparker over den side der. Jeg tror, det var en i hver side, vi så på grafikken, der kom før, i hvert fald i de seneste Superliga straffespark. Men jeg tror, du har ret. Vejle-spillerne er tosset, men Bakoto sparker bolden, og rigtig dårlig stemning. Men det kan også noget.